Jeg vil gerne vise, hvordan vi samler en bil på den her lille introduktionsvideo. Min bil er i 2 dele, og for at kunne få samlet den, så skal jeg bruge nogle materialer. Jeg har 2 skruetvinger, som jeg skal bruge senere i mit forløb, og dertil der skal der også bruges en lille plade, så det er, at jeg ikke beskadiger min bil. Derudover så skal jeg bruge noget lim, og her har jeg også en pind, og det er blot for lige at få fat i limen, fordi der er brugt lidt af. Så har jeg 2 skruer, og de skruer er målt ud, således at de passer til tykkelsen af min bil. Og til sidst, men ikke mindst, så har jeg et bord, og det her bord, det skal jeg bruge til at forbore underdelen af min bil, og det gør man så, at man ikke sprækker toppen her, når det er, at det bliver skruet sammen til sidst. Og til sidst, men ikke mindst, så har jeg min søjleboremaskine, som står herovre. Der er sat nogle mærker, hvor skruerne skal sidde, således at de kommer op i den tykke del af vores øverste del af vognen. Så ikke vi får ramt herude i køleren, som er alt for tynd. Jeg starter lige med at vise, hvordan bordet bliver sat i. Man sætter det lige op i her, og så spænder man lige så forsigtigt. Sådan, og holder lige igen op på den anden rodel her, så kan man få strammet det godt til. Jeg har nu lagt mit træ med mine 2 mærker ind under boremaskinen, eller ind under bordet. Og så måler jeg lige, om bordet sidder nøjagtigt. Det gjorde det ikke, så kan jeg lige nå at flytte lidt på mit emne. Så ved jeg, at min bord vil ramme lige ned i mærken. Så starter jeg maskinen op. Og laver lige et lille forbord. Jeg går hele vejen ned igennem emnet. Det kan jeg mærke, at jeg er der. Og så slukker jeg lige her. Der kan man se, at mit hul er kommet helt igennem. Og så gør jeg lige nøjagtigt det samme over i den anden side, med lige at måle mit mærke ud her. Starter op. Og så kan jeg køre ned. Og det er derfor, vi har lagt en træplade ned under, for ikke at bordet skal komme ned og ramme metalpladen hernede under. Så er der klar til, at min top kan blive sat på. Og jeg finder lige mine skruer. Ja. Jeg har nu smurt lim på begge mine emner. Og så kan jeg lige få sat dem sammen. Og så kan jeg sætte, jeg tager skruetøjen og sætter det fast, så det bliver holdt på plads, mens jeg skruer. Samtidig med så vil den også trykke sammen, så limen hænger godt fast. Jeg tager skal vi lige have skruemaskinen til at køre lige. Sådan. Jeg tror ikke, vores bits passer sådan helt perfekt. Yes. Så. Og så vil jeg lige lade emnet her sidde til det limen er tørt.